Så er vi i Cambodja. Jeg synes, det er overraskende og skønt, altså. Ja, ikke? Ja, det her sådan med fattige og geder og... Jeg har ikke set nogen fattige eller nogen geder. Ja, det har jeg heller ikke. Skyld indtil videre. Ja. Jeg håber heller ikke at møde nogen fattige, men nej, altså... Jeg håber sgu at møde en ged. Gør du det? Ja, fordi... Kan du godt lide geder, eller hvad? Nej, men nu gav jeg der jo en ged sidste år, Fritz. Nå, ja. Ikke? Det er jo den, vi er nede for at finde. Nej, ja, er det det? Jeg har slet ikke opfattet det. Du er skidefuld, Fritz. Jeg er skidefuld, og skal ud og finde en ged. Nej. Ja, ja.